I julehjertets hemmelighed, der giver Marie-Louise sig ud for at være en anden. Det har jeg også tænkt mig at gøre i dag. Jeg har klædt mig ud som en sur pedel, der skal tage røven på en helt 5. klasse. Skal vi ikke prøve at se, hvordan det går? Følg lige med. Ja, det er ikke mig, der skal ryge op. Det skal de der dumme unge mennesker. Så er de skjulte kameraer sat op. 5. klasse er på vej, og de aner ikke, hvad der foregår. Ikke godt. Jeg tror, mit kunstnernavn i dag, det kommer til at være Noah eller Karsten. Kunne jeg ikke godt lide en, der hedder Karsten, eller hvad? Jeg tror altså, at den vi kører med. Så må vi se, hvordan det går. Men I skal i gang med at ryge op. Det er en ting, der er helt sikkert, ikke? Ikke mig, der... Jeg er bare pedellen Karsten og skal sætte dem i swing. I skal ryge op. Ikke mig. Hvad fanden? Kom herind! Kom herind! Hey! Kan jeg lige få jer ro? Kan jeg lige få jer ro? Prøv at høre her. Mit navn er Karsten. Jeg er pedel. Jeg vil meget gerne have, I kommer i gang med at rydde op nu. Det vigtigste for mig, det er, at jeg ikke bliver opdaget. Hvis jeg gør, så er missionen mislykkedes. Ah. Det jeg godt kunne tænke mig at se, det var alle børnene. De kom ned på alle fire og skrubbede løs. Ikke? For lige at vise, hvordan man rydder rigtigt op. Det kunne jeg godt tænke mig, det var det, der kom ud af det i dag. Ja, man må ikke slå børn i dag, men altså, hvis man måtte det, så kunne man godt lide at give dem det. Lige det der skal i ho eller i mosen eller et eller andet. Men det må man ikke i dag. Hey, lige kom det hurtigt i gang her. Jeg går rundt og siger, at I skal komme i gang. Jeg vil tage en egen kost derovre. Chips. Hvem er aldrig lige elsker at lave den her uge på et gulv, fordi man var træt af chipsene? Ikke også? Åh, så nej, men jeg skal gøre det rent. Er der chips? Jeg tager det lige forbi. Sodavand står så. Hvor meget har du fået til det? Kan du komme op og i gang? Ja, jeg er allerede i gang. Jeg giver jer ikke det der. Nu er jeg ikke den store æblemand. Men i dag, der kan jeg godt lige tage en bil. Et røgnet æble, ikke? Og så bare tyre den væk der. Nu, så får I noget sav og noget vand på, og så skal alle brugerne tage sig af. Hallo, hvem har I fået at lave? Ja, nu er I kommet her. Yes, kan du se der popcorn der? Yes. Gamle, hov, gamle sure madkasser. Der kan også være lidt juice i den. Så vasker du en ny knud. Så vasker du det bord 3 gange igen. Og jeg gider ikke have noget hår på. Kom lige her op til mig alle sammen. 5. vej, der er noget, I gerne vil se til jer. Jeg synes, I har været fuldstændig fremragende til at rydde op. Og som nogen af jer nok har kunne gennemskue, så er det altså ikke Karsten her. Det er Jonas. Og jeg vil bare gerne lige sige tusind tak, fordi jeg var med til at rydde op i dag. Det har været en kæmpe fornøjelse. Og prøv her, lokalet ser jo meget bedre ud, end det gjorde før. Missionen lykkedes, synes jeg. Kan I ikke lige vinke til kameraet? Så siger vi tak for i dag. Tak for i dag. Det var så sjovt at være pedel for en dag. Men hvis du vil se endnu flere pranks, så er det altså over på DTV under Ultra. Og så bare ind på Jonas' jul. Vi ses derovre. Hej!